Hej alle sammen, og velkommen til den her video, og velkommen tilbage til min kanal. Hvis du er ny her, så må du bare gerne hoppe ned nedenunder og trykke på abonner, så der du kommer med i den her lille crazy ass family. Thank you. I dag, der har jeg tænkt mig at vlogge, fordi at jeg elsker at vlogge, og I elsker også at se mine vlogs, kan jeg se. Og i dag, der skal jeg faktisk ud og have lavet en nipple piercing. Og jeg skal være sammen med min veninde Christine, så vi skal mødes her lige om 10 minutters tid. Jeg vil bare lige kunne lave den her intro. Vi skal altså mødes her om 10 minutters tid, hvor vi skal hen og spise på en café. Mega hyg. Og så skal vi lige ind og shoppe lidt i H&M og sådan lidt på Strøget måske. Tænker jeg i hvert fald også, det er lang tid siden, sådan at man sådan har været ordentlig. Fordi nu arbejder jeg på Strøget, så det er virkelig sådan mærkeligt, du ved, sådan at gå der, når jeg ikke er på arbejde. Så jeg er aldrig nogensinde på Strøget, når jeg ikke er på arbejde. Det skal vi også i dag lige sådan se i nogle andre butikker. Jeg har sådan en mulighed for at kigge i andre butikker, jo, fordi de altid er fri. Når det er andre, de butikker i hvert fald er lukket. Jeg vil bare lige lave en hurtig intro, og så tænker jeg bare, at vi skal hurtigt i gang med den her vlog, fordi det nytter ikke noget, at jeg snakker og snakker og snakker. Vi kan så bare få en masse indhold ud af den her vlog, og det skal nok blive mega grineren og mega spændende at se på, så følg med i dag. Men i dag, der er outfittet jakke fra H&M Studio for et par år siden, og en trøje fra H&M, og min bukser fra Vice Føtex, så er det bare sådan nogle, hvad hedder sådan noget, basics, bukser. Og så kommer jeg til at tage mit offerlås på, tror jeg, ellers så ender jeg med at tage mine hvide sko på dernede. Måske min grønne faktisk også kunne se lidt cool ud til. Kunne det det? Jeg fyrer min grønne på i stedet for. Bare historie, det er, at min sko, min buffalos, hello, kan du lige focus on my buffalos? Min buffalos, de er flækket nede i Paris, og jeg prøver så meget at redde dem, fordi jeg vil helst ikke smide dem ud endnu. Og de har nemlig ikke størrelse 5 og brænde på Zalando mere. Men jeg tør rigtig, når jeg ved, at jeg skal rundt og gå hele dagen i dag, så tør jeg ikke rigtig have nogle sko, som måske går i stykker. Så nu tager jeg bare dem her på i dag, tænker jeg. Let's do it! Og så ringe Paris, gader, jul og Paris. Og kæder fra ASOS reklame. Wow! Hallo! Så er det cykeltid. Ja, det er fandme. Jeg glæder mig til at spise. Ej, jeg skal seriøst prøve den der Very Berry Bowl. Nå, ja. Fra 10 til 12 står der. Ej, jeg slukker over 12. Ja. Nå. Kan vi ikke spørge, om hun stadig kan lave den? Jo, det synes jeg ikke. Skal jeg ikke spørge, om hun ikke laver den der? To af dem, ikke? Jo. Og jeg skal smage, de har sådan en, den der. Golden latte med turmeric, cinnamon, black pepper, coconut oil, honey and coconut milk. Ja. Det lyder så froderen. Ja, også. Skal vi ikke have sådan en? Jo. Wow. Oh my god, hvor ser det her broderen ud. Det er altså en kan de lade være med alarm? Okay, sådan her. Det her er altså en turmeric latte. Det er med gurkemeje, kanel, sort peber, kokosolie, honning og kokosmælk. Så er vores foodloot kommet. Prøv at hvor froder den. Det her, det ser ud. Det er jo sådan art, det er sådan kunst. Jeg har også lige taget en masse Instagram-billeder til det. Hun sagde, at vi skulle hurtigt spise den, ellers så smelter den. Så det vil vi altså lige gøre, og så kommer vi lige tilbage sådan midt mad, hvor vi lige har døbt den, tænker jeg. Ja, det vi gør. Overvej det her. Altså, jeg kan ikke. Det er virkelig froderen. Mummelummetid. Men lå det der city piercing lige der? Ja. Nå, grineren. Så kan man jo bare lige gå derhen og spørge, så der er ingen nærmest. Ja. Ej, nu ligger den bare i det der. Vi har noget brød for 5 kroner, så vi også hen i skolen, og så spiser vi morgen. Fuck, hvor froderen. Ikke færdig endnu. Stadigvæk plus, vi giver, hvor meget giver vi den her? Ja, 8 ud af 10. Ja, jeg vil også sige 8 faktisk, ja, 8 jeg sad og tænkte på 8. Den her, det er en 9 ud af 10, og ikke også? 9 ud af 10, 8,5 ud af 10. Ja, fordi der er virkelig dejligt mange sådan frugter. Der er virkelig mange sådan frugter i den her, hvilket man ikke særlig, altså sådan tit, hvad sker der deroppe? Hvilket man ikke særlig sådan ser, jeg synes smoothie balls, så er det meget sådan typisk, ved sådan noget chiafrø, banan. De der kokosflager, som der også er, ja, her, og måske sådan noget kakaonips eller sådan noget der. Og det er det eneste, men det her, det er jo seriøst frugt på frugt på frugt. Er real life snack. Og hvis nogen vil vide, hvad det hedder, så hedder det Feel Good Café, og det ligger på Nørre Frederiksgade 55, lige ved siden af Barkovski, hvis nogen kender det, ja. Til alle mine følgere. Eller så ligger den sådan over for den der Fakta lige der. Oh, der er en. Hey. En bi, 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 bi. Ej, det må du gerne gå væk. Jeg synes, alle mine vlogs, hvor jeg sidder og spiser mad, der kommer altid en bi. Det er så typisk. Han ikke bliver pisset lige meget, hvad? Nej. Har vi indtaget alkohol? Har drak vi alkohol i går? Nej. Nej. Vi har lagt drukket alkohol i dag, så. Fedt. Vigtigt. Nu har vi været inde og fået at blive pierced. Jeg er blevet inde og blive pierced i min nipple, right? Here. Og vi måtte heller ikke filme den, vi spurgte ellers, men han sagde nej. Men jeg er blevet pierced, jeg tænker, at jeg viser den, når jeg kommer hjem. Nu leder vi lige efter et toilet, fordi at tissetid. Og så vil vi lige gå i 7. Lige købe på at drikke, fordi han sagde også, at vi skulle have noget at drikke. Jeg skulle i hvert fald have noget at drikke. Noget sodavand, øl, et eller andet. Og så skal vi hen til H&M. Så det vi gør nu. Altså sådan smerten på den her nipple piercing var ikke engang voldsom. Jeg troede faktisk, den var endnu mere voldsom, fordi folk har plusset det meget op. Men jeg synes ikke, den var altså særlig slem overhovedet på nogen måde. Lige nu så strammer den selvfølgelig bare. Og det gik hurtigt, det tog sådan noget 10 sekunder eller sådan noget der. Det var ingen tid overhovedet.
Okay alle sammen, så vi har lige været i H&M for at købe nogle things. Og vi har også lige været i Weekday og købe nogle things. Det er sindssygt lang tid siden, at jeg har været i Weekday og shot ting. Så vi får også lige hen til 9PR, bare lige for at se, om de er der. Vi har også lige fået shot nogle ting i, hvad hedder sådan noget, i Weekday. Men jeg tænker måske, at jeg laver sådan et form for lille bitte haul, når jeg kommer hjem, og hvad jeg lige har købt og ting. Okay, så nu har vi valgt at sætte os, og vi har købt nogle øller. Øltid, fordi at ingen dag uden en øl. Dag. Så det er mega hygg, og vi har valgt at sætte os ved mit kommende, sådan jeg har virkelig været her på, altså meget her på det sidste, og det er ved Nyhavn. Vi har sat os lige her i sådan et godt sådan sunspot right there. Chris, hun fandt faktisk en trøje inde hos der 9PR der. Ja, skal jeg lige har du den lige tæt ved dig? Paul. Hoveden? Den er altså virkelig flot, og den kostede 100 kroner eller sådan noget der. What is life? Men overvej, jeg elsker synes, Nyhavn, det er bare sådan, det er bare chilleren. Altså, der er ikke noget fucked med Nyhavn. Det var god gammeldags i København. Det var stemning. Det var stemning. Så nu skal vi drikke en masse øl. Men her, der, jeg kom lige til at lave fucking ris på min pose, hvilket er lidt nederen. Hyg med livet. Så er det sidste tid. Oi, oi, oi. Okay, så nu har vi altså fået drukket nogle øl. Og jeg tænker lige at følge Christine hen til en cykel, som står ved Nørreport. Måske vi lige hurtigt skal hoppe i Maga, faktisk magasin. Det er lige, du skal hente nogle, lad os lige købe en hyaluronsyre nemlig, som jeg går og mangler. Så der, kig en gang til, ses. Så det er, hvad vi vil gøre nu. Min H&M-pose flækkede jo, og så vil jeg lægge min læderjakke dernede i, stedet for den nye, som jeg lige har købt. Så nok vise, når jeg kommer hjem. Ellers så skal jeg lige bare ind og mødes med nogle fra arbejde i mit arbejde af. Nogle af dem, som jeg ikke har været i sindssygt lang tid, som jeg har stoppet for noget tid siden, som jeg skal ind og se, og jeg glemmer sindssygt meget til at se dem. Vi skal mødes hen på PS Bar Grill, som ligger lige bag Ilum. Og oh, der var hun jo. Oh, she's fast running. Oh, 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 oh. Queen, queen. Okay, så det er webdansen. Hej. Now from the top, make it drop. God. Tak, Michael. Tak for opdateringen. Godt. Nu har jeg så... Nej, det... Nu har jeg bare sagt farvel til Christine, og nu sidder jeg sammen med nogle af mine kollegaer fra et arbejde, som... Det er bare et arbejde. Hvad hedder din kæreste? Det tror jeg. Ej, hvor sjovt. Jeg kender også en af mine tager. Ja, gør du? Ej, hvor sjovt. Mummelummetid. Hvad spiser vi? Vi spiser lidt kalmar. Friteret blæksprutte, der er min. Hvor trykker jeg her? Er den startet? Hej. Hej vloggen. Hej vloggen. Velkommen til Martinas og Markus' talkshow. I dag skal vi snakke om Martina, der ikke kan danske. Hvordan siger man rødvin? Rødvin. Rødvin. Det er rødt. Rødvin. Rødvin. Ja. På svensk så siger vi rødvin. Jo, men til alle andres følgere derude, hvad skal vi sige til dem? Vi skal sige, at ni er fantastiske. Vi har savnet ham som mig, og jeg er så glad til at se ham igen. Jeg har ikke set ham på så mange år. Et år. Et helt år. Kan vi lige skål? Skålbakken! Skålbakken! Vi har været på PS Bar Grill, dårlig service. Jeg kan faktisk ikke lide PS Bar Grill for nu af. Nu vil vi lige have på Mac'en og få noget food. Jeg tror, at vi alle sammen lige har brug for, hvis jeg har stadig fået en aftensmad i dag. Så tror jeg lige bare, jeg skal hjem og sove. Sindssygt, at du må betale for ketchup. Så får du denne lille pose. Det er ikke okay. Det er bare spild af plastik. Nej. Altså... Hej mor. Jeg vloggede i går, ikke også? Ja. Og jeg har fået lavet en ny piercing. Har du? Ja. Hvorhenne? Kan du gætte? Du har et gæt. Eller du har tre gæt. Det er ikke her. Eller ikke den anden side. Nej. Navlen? Nej, fandme nej. Jeg ved det ikke. Det skal komme sådan en rigtig god reaktion. Det så kan jeg bruge det til min thumbnail. Jeg har fået lavet ind i min nipple. Ej. Så jeg vil ikke blive sur for det her kamera på. Det er mega godt det her. Ej, for satan. Men den er flot. Kan du ikke se sådan rrr ud? Hvorfor? Bare sådan, så kan jeg bruge det til en thumbnail. Okay. Bare sådan rrr. Okay, så det første jeg købte, det er faktisk et virkelig nice set. Bare Weekday. Hvad fuck var det? Jeg synes, det er meget fedt. Jeg kan godt lide den der sådan forskellighed. Og sådan alle mønstrene på alle trøjerne, de var sådan forskellige. Det kostede sådan noget 320 per sådan piece-ish.
elsker det. Og så købte jeg også den her jakke fra H&M, som er en af på deres everyday. Men det er altså bare den her virkelig flotte, sådan imiteret vegan-læder-agtig. Den her, den har jeg synes haft på hver dag, lige siden jeg købte. Og den her, den står til 6,99, men jeg synes, den er pengene værd. Man kan bruge den til rigtig mange ting. Så har H&M jo også lavet en kollektion med et mærke, der hedder Kangol, som jeg slet ikke kendte overhovedet. Men jeg købte den her lagtaske, som var sindssygt sød, og så var deres logo hernede. Jeg synes bare, at den kunne et eller andet, og jeg synes, det var en vibe. Og så går den sindssygt godt også med jakken. Det er virkelig sådan Matrix Times. Jeg tror, den kostede 179 den her, så det er vel frøderen. Så fik jeg lige købt lidt mere fra Kangol, og det er bare deres bælte her, fordi I ved, jeg elsker de her bælter. Så man bare kan stramme ind, så meget man har lyst til. Because this is my waist. Så det næste, som jeg fik købt, det var deres Kangol sådan bæltetaske. Dog så mangler der en at blive fjernet en alarm, hvilket er fucking 19. Vold nederen, at den ikke er blevet fjernet, den her. Der var også kun sådan noget 3 af dem tilbage, så der har nok været godt udsolgt, eller den er godt udsolgt derinde også, ved jeg. Og så købte jeg faktisk også matchende bøllehat til, fordi I ved, at lige så snart jeg ser noget, der matcher, så køber jeg det helst, fordi jeg vil ikke have, at jeg ved, der er noget, der matcher til noget, som jeg ikke har. Vi har også til fedt, at jeg skal i bad lige om 2 sekunder, efter jeg filmede det her. Den er bare så sød. Au, for helvede, min øjne. Prøv at være, jeg var sådan kom gående sådan her ned ad strøget. Lige til allersidst, så fik jeg købt min aller yndlings skincare thing, som er min The Ordinary Niacinamide 10% plus zinc 1%. Og så fik jeg købt hyaluron acid 20% plus B5. Elsker dem, og de koster seriøst 159 kroner, tror jeg. 69, jeg kan ikke huske det. Og dem har jeg købt i magasin. Jeg vil også bare gerne lige afslutte den her video ordentligt af, fordi det har jeg simpelthen ikke fået gjort på mine andre vlogs. Men jeg vil bare gerne sige tusind tak, fordi I gad at se med den her video. Hvis I ikke gør det i forvejen, må jeg selvfølgelig meget gerne like og kommentere. I må også meget gerne lige hoppe ned i kommentarboksen og skrive, om I har set med til enden. Og så må I have en rigtig dejlig dag, eller så må I sove rigtig godt, eller så må I have det mega fedt. Hej hej.